Rundt, ikke? Altså, det er ikke sjovt. Hvad så, Kender? Nu bærer. Er der ikke et eller andet, man kan lægge benet op på? Det gør det rød måde. Det er trønt. Kender har fået krampe, mens jeg sad og spiste. Kan man ikke lægge det op på gulven? Der er ikke nogen, der gider hjælpe ham, fordi vi skal jo filme. Kæft, hvor gør det ondt, mand. Ej, nu kommer I. Tine, kan du ikke holde på en af de der vogne der? Det er flot, Lars. Holde på en af de her vogne. Vi er ude i baglokalet på restauranten. Det er Ole Nakskov. Kenneth har skidt i bukserne. Nej, han har ej. Det er Ole Nakskov. Han er ondt i benet. Ej. Der er noget galt med det her dumme ben. Du må godt bide det af. Jeg tror, jeg skal være over på svømme. Far for Og jeg har det ikke sølvfærd, mand. Hvad står hunden? jeg har ondt i knæet. Jeg kan ikke få det til at holde op. Hold kæft, hvor gør det.